Vi skal lige kigge lidt på et toilet i dag. Sådan et toilet som det her, det er med kondensfri cisterne. Og det bemærker man ved, at man ikke har et låg her på toppen, man kan tage af, fordi i virkeligheden så er der ikke vand inde under den her porcelænskappe her. Der er vand inde i cisternen, der er indenunder. Og det skal vi lige kigge på. Når vandet står inde i den her plastikcisterne her indenunder, så er det ikke i kontakt med porcelænet. Og det betyder altså, at der ikke kommer kondens på porcelænskappen, når det kolde vand kommer ind og møder det varme, der er i rummet på toilettet. De fleste toiletter er opbygget på den samme måde. Det vil sige, at de bygger på det samme princip overordnet set. Der er en indløbsventil, som er den, der tager vandet ind. Det virker ofte sådan, at der er sådan en flyder her. Og oppe i toppen heroppe, der sidder der en ventil. Og når flyderen falder ned, fordi vandspejlet falder med ned, når man har skyllet, så åbner ventilen herop. Så løber der vand ind i cisternen, og vandstanden stiger op. Og efterhånden som vandstanden stiger, så flyder koppen med op, og så lukker den for vandindtaget. Når man så skal skylle, så har man det, der hedder en udløbsventil. Den er forbundet til trykknappen. Og nede i bunden, der har man en pakning, som støder ned mod en lille ventilstol hernede. Og når pakningen slipper, så siver vandet ud her, og så skyller vandet altså ud og ned i toiletkummen. Du har måske oplevet problemer med, at dit toilet står og løber, eller at det slet ikke vil skylle. Og her der kan vi lige snakke lidt om nogle af de scenarier, der kan være årsag til, at det sker sådan her. I den her cisterne, der er der vand i, og den kan vi jo lege lidt med. Den er gennemsigtig, så I kan se vandet. Når jeg skyller, så sker der det, at vandstanden falder ned. Det vil sige, når jeg trykker på knappen, så løfter jeg ventilen, så vandet falder ud af cisternen og ned i kummen. Og samtidig med, at vandspejlet falder ned, så falder selve flyderkoppen med ned, og så tager cisternen, eller ventilen her, nyt vand ind i cisternen. Nogle gange sker der det på sådan en indløbsventil her, at der er sat så rigtig meget kalk rundt omkring den. Og det gør, at de her bevægelige dele her bliver knap så smidige. Det vil sige, at når du skyller ud på toilettet, så er det ikke altid, at flyderkoppen her den falder med ned. Og hvis ikke den falder med ned, så åbner ventilen ikke, og så tager den altså ikke frisk vand ind i toilettet. Og næste gang du så kommer for at skylle, så sker der ingenting. Nu sidder jeg lige og holder på indløbsventilen her, for at illustrere, hvad der sker, hvis den har sat sig fast. Næste gang du kommer ud for at skylle og trykker på knappen, så sker der ikke noget. Og der sker ikke noget, fordi der ikke er noget vand i cisternen. Og det kan altså være fordi, at indløbsventilen den er blevet hængende oppe på grund af kalk eller et eller andet, der har sat den i klemme. Og så kommer der ikke nyt vand ind i cisternen. Nogle gange så er det nok bare lige at skille ad, komme ind og lige at mingelere lidt med den, så den falder ned. Og så begynder den at tage vand ind i cisternen igen. Nogle gange sker der det modsatte, at den her svømmerventil ikke kommer med op og lukker igen. Og det kan typisk ske, hvis der er noget snavs eller møg eller kalk, rustknaller eller noget fra brugsvandsinstallationen, der er kommet med ind og har sat sig klemme heroppe, så pakningen inde i ventilen her ikke lukker tæt. Og det vil man typisk opdage ved, at toilettet bliver ved med at tage vand ind i cisternen. Heldigvis så er udløbsventilen lavet med et overløbsrør. Det er et rør herinde i midten. Og når vandspejlet så når op til kanten af det her overløbsrør her, jamen så vil vandet blive tvunget til at løbe direkte ned i kummen. Og det gør man for ikke, at det skal komme ud af cisternen og ud på gulvet. Så hvis dit toilet står og løber sådan forholdsvis tæt, så kan det altså være fordi, at den bliver ved med at stå og fylde vand ind i cisternen, og vandet så løber ud af overløbsrøret. Og det kan vi illustrere ved at tvinge indløbsventilen til fortsat at tage vand ind.
Hvis toilettet står og løber, fordi indløbsventilen ikke lukker, så kan man som regel høre, at toilettet tager vand ind, samtidig med at man selvfølgelig kan se, at vandet løber ned i kummen. Hvis toilettet løber, fordi indløbsventilen ikke lukker, vil man typisk synes, at det løber lidt voldsomt. Man vil kunne komme ind til indløbsventilen og måske lige mingelere lidt med den, men hvis det er, at det ikke er grundet kalk eller andet, men det simpelthen er selve indløbsventilen, der har siddet noget møg ind i, så skal man nok skille den ad. Hvis der sidder møg eller rust inde i indløbsventilen i pakningen, så skal man herind og skille den ad og rense det ud og samle den igen. Det viser vi ikke, hvordan man gør i den video her. Hvis toilettet løber, men kun løber en lille smule, så kan det være fordi, at den pakning, der sidder i bunden af cisternen, enten er belagt med noget kalk, eller et eller andet, der måske sidder i klemme hernede, så pakningen ikke slutter tæt. Typisk så vil man kunne tage udløbsventilen op og lige få renset pakningen grundigt for kalk. Og ligeledes skal stolen, som er den, der sidder nede i bunden af cisternen, den skal også være fri for kalk hele vejen rundt på kanterne her. Ellers så slutter det ikke tæt. Hvis du ikke selv har mod på at skille dit WC ad, eller du har svært ved at få det til at fungere korrekt, så er det altid en god idé at ringe efter din lokale VVS-installatør.